Velkommen til Troldspejlet. I dag skal vi blandt andet se bag kulisserne i det nye tv-spil fra Børneætteren. Vi skal besøge folkene bag Nelly Knott. Men vi begynder med et par almindelige PC-spil. For en gangs skyld er der godt nyt på PC-hylderen til dem, der holder af at spille rollespil. For det er nemlig, hvad Baldur's Gate er. Et rollespilsinspireret computerspil med alt, hvad dertil hører af mystiske troldmænd, monstre, hekse og den slags. No, you can't. I will be the last. And you will go first. There are others. I can show you, please. Please. Umiddelbart kunne man synes, at Baldur's Gate minder om en mellemting mellem Dungeon Keeper, Diablo og Ultima 8, men når man kommer længere ind i spillet, vil man se, at det stikker dybere end som så. Mange rollespilsfans vil måske hævde, at Baldur's Gate intet har med et ægte rollespil at gøre, men det har dog mange af de samme elementer. Fra starten vælger man mellem forskellige figurer, hver med deres særlige karakteristika, evner, temperament, race og personlighed. Det er egentlig rimelig nemt at finde ud af at indstille og finjustere sin person, og det er med til at gøre spillets forløb ganske forskelligt fra gang til gang. By Moradin's hammer! Det betyder for eksempel i kampsituationerne, at man klarer sig meget forskelligt alt efter hvilken figur man spiller, uanset om man kæmper mod monstre eller rotter. Baldur's Gate er et særdeles gennemarbejdet spil, og det rummer muligheder for at fordrive tiden i mange, mange timer. Enten alene i selskab med computeren, eller med andre via spillets udmærkede multiplayer-funktioner. Som spiller er man en stakkels forældreløs, der driver rundt i verden for at finde ud af, hvem man er, og hvorfor man konstant efterstræbes af mørke mænd og glupske monstre. I starten er man alene, men efterhånden gælder det om at få samlet et helt lille hold af folk omkring sig, så man effektivt kan tage kampen op mod fjenderne. Historien skal ikke afsløres i detaljer her, men da Baldur's Gate er på ikke mindre end 5 CD'er, kan vi garantere for, at man ikke bliver færdig lige med det samme. En lille anke er dog spillets dialog, som er en hel del mere avanceret end gennemsnittet. Man skal være temmelig god til engelsk og udstyret med en god del tålmodighed for at opfange, hvad der bliver sagt i de mange, mange samtaler, man kommer til at føre med de utallige mennesker og væsener, man møder på sin vej gennem Baldur's Gate. I stand ready. Not a problem. Forward, Mark! Så er der til gengæld noget mere gang i Viper Racing, selvom man må konstatere, at udvalget af racerbiler i dette spil er noget begrænset. Det skyldes naturligvis, som titlen antyder, at spillet tager udgangspunkt i den amerikanske bilproducent Chryslers superbil, den mildest talt noget overpotente Dodge Viper. Man kan spille Viper Racing enten i en letbetjent arcade-mode, eller man kan vælge at skabe sig en karriere og deltage i forskellige mesterskaber, hvor indstillingsmulighederne er så mange, at man faktisk kan gøre det lige så svært at køre Viper på computeren som i virkeligheden. Grafikken er rimelig flot og kører glidende, men man kan nu temmelig hurtigt gå hen og blive træt af Viper Racing, for selvom det er svært at køre, så skifter vejret for eksempel aldrig. Det er muligt, at det aldrig regner, når man kører en Viper, men særlig realistisk, det er det nu ikke. Man kan vælge mellem 8 forskellige baner af forskellig sværhedsgrad, og selvom spillet godt kan virke lidt sterilt, så er det nu flot at se, hvordan landskabet udvikler sig, når man kommer drønende hen over en bakketop.
Pinball Turbo Racing er også racerbil-inspireret. Det er en meget pudsig idé, men det ændrer ikke ved, at det på trods af racerbilerne ganske enkelt er at blive et flipperspil. Det gør nu ikke noget, for der er faktisk tale om et ganske hæderligt flipperspil. Der er tre baner at vælge imellem, og nogle af dem har endda små ekstra sidebaner, som man kan komme ud på, hvis man rammer en særlig heldig kombination. Der er ikke så meget at sige om Pinball Turbo Racing, det taler for sig selv, men man kan vist med god ret hævde, at det ikke hæver sig nævneværdigt over gennemsnittet. Så har man et flipperspil til sin computer i forvejen, er der vel ikke nogen grund til at gå ud og investere i et til. Lieutenant Blueberry er på banen igen i en af forårets seriealbumnyheder, og der er også nyt fra Splint og Company. Det nyeste album i den serie er som sædvanligt lavet af makkerparet Tom og Jean-Ri, men denne gang har de forsøgt at eksperimentere lidt med seriens figurer og lavet en historie, der er både ret dyster og spændende, og derfor også tegnet i en stil, der er lidt anderledes end sædvanligt. Gamle Piccolo-uniform er pludselig forsvundet og erstattet med mere normalt tøj i den nye historie med Splint & Company, Jagten på Splint. Myg, der ikke længere vil kaldes Myg, vil have Kvik til at undersøge et mystisk forskningsinstitut, men han rejser bort. I stedet skal Splint gøre arbejdet, og han dukker op på stedet forklædt som frivillig forsøgsperson. Vågner forvirret op ude i den regnvåde nat, og nu er han ikke i sikkerhed noget sted. Han ved ikke, hvorfor han jages, og der er ingen, han kan stole på. Forklaringen på det hele må findes i det, der skete på det mystiske institut. Ligesom med Splint & Company er der efterhånden en hel del forskellige folk, der har tegnet og skrevet på historierne om Blueberry. Den nyeste tegner på serien om den unge Blueberry hedder Michel Blanc-Dumont. Han er afgjort dygtig og grundig, men han savner den dynamik, som både Jean Giroux og Colin Wilson havde i deres tegninger. I album nummer 7 om den unge Blueberry sender omstændighederne som sædvanligt vor helt i vanskeligheder. Han skal eskortere en forhandlingsdelegation ind i sydstaternes by Atlanta, og skal helst ikke genkendes af de gamle bekendte, han har der. Albummet hedder Pinkertons Plan. Todd McFarlanes Spawn er tidligere forsøgt udgivet på dansk. Nu har Egmont Serieforlaget startet et flot nyt blad med den aktive afdøde. Nummer 1 er på 100 sider. Og en stor del af det er helliget et slags resume over superheltens løbebane, så nye læsere kan begynde her. Vi møder hans mentor, Cagliostro, og hører om hans kamp mod den onde og hans slæng, og om hans fortid som levende. Mens McFarlane nøjes med at tegne kvinder, der er omkring 2,5 meter høje, så foretrækker tegneren ved navn D-Tron kvinder, der nærmer sig de 4 meter. En sådan er opdager Pizzini fra New York. Hun
Hun er en hård banan, men hun har et blødt punkt for sin makker Yi. De skal overvåge et hemmeligt møde hos den hjerteløse superskurk Kenneth Irons. Irons har fået fat i en magisk handske, Witchblade, der giver sin bærer ødelæggende kræfter. Nu er han ude efter en håndlanger, der kan tåle at bruge den, men det er ikke nemt. Yi bliver opdaget, og da skurkene vil dræbe ham, kaster Pettini sig ind i kugleregnen. Men se, handsken kryber hen til hende og genopliver hende. Superheltinden Witchblade er født. Witchblade nummer 1 er på 68 sider, og i nummer 2, der kommer i denne måned, vil hun få følgeskab af Lara Croft, kendt som Tomb Raider fra spillene. Det tredje nye blad fra Egmont serieforlaget hedder Grove Løjer, og er et blad med avisserier ligesom serieparade. Man kan her blandt andet møde Grimmy, Robotman, Ernie, og ikke mindst den hjælpeløse kontormand Dilbert og hans åndelige overmand, hunden Dogbert. En dansk avisserie i albumform er Lars Jacobsen og Lasse Bo Andersens Ganske Vist. Første album med hønsene hedder Logik for høns. Interaktive tv-spil, altså spil, der afvikles i tv, er en form for computerspil, der kun har udviklet sig meget langsomt i forhold til for eksempel konsolspil og PC-spil. Det skyldes dels, at teknologien er lidt besværlig, fordi alting skal gå over telefonen, men nok også, at mange tv-stationer har satset på bare at lave det samme Hugo-agtige spil om og om igen. Nu har børneætteren forsøgt sig med noget, der er lidt anderledes, nemlig spillet med Nelly Knott, og vi har besøgt folkene, der har lavet det. Min mor har lige fået en opvaskemaskine, så jeg skal ikke vaske op mere. Men jeg skal gå ud med skraldespanden, og jeg skal gå tur med hunden, og jeg skal, ja, nu skal jeg så til at tømme opvaskemaskinen og sætte i og sådan noget, ikke? Det er ingenting i forhold til, hvad jeg laver, sådan som jeg pukler! Det nye ved Nelly Knott er, at hun er en kombination af gammeldags tegnefilm og computere. Faktisk er hun bare et stykke klassisk animation, der aktiveres, når hun og de andre figurer kombineres med en stemme. Det er det, der gør det muligt at lade hende snakke i direkte tv. Hvad? Jeg tror, du har det hårdt. Jeg tror, jeg har det hårdt. Jeg tror, vi har det hårdt alle sammen. Ja, det tror jeg også. Folkene bag Nelly Knott er en gruppe animatorer og computerfolk, der arbejder i firmaet Gunsoft. De har tidligere lavet spil som for eksempel det med Cirkeline, som vi anmeldte i Troldspejlet før jul, men Nelly Knott er deres største projekt hidtil. Lige nu sidder de og arbejder med den nye version, hvor der bliver nye udfordringer til de seere, der tør ringe ind til hende. Altså det er et helt nyt slags spil. Det er ikke, vi går væk fra labyrinten og laver noget som er lidt mere, lidt sjovere at se på. Og så der er meget mere liv i sine animationer, men sværhedsgraden, det er stort set det samme. Grundelementet er animationen, og her arbejder Gunsoft-folkene efter klassiske principper. Alle vores animatorer er klassisk uddannet, og vi bruger de principper, som der findes i klassisk animation. Og det går igen, når vi benytter computeren. Det er et tegnehåndværk, animationshåndværk. Det skinner igennem. Det er svært at se. Jeg synes ikke, man kan se det computer. Det er ikke noget 3D. Det er to. Det foregår todimensionelt. Der er bare ikke papir og blyant indblandet. Jamen, jeg er i gang med den her vindersekvens til skildpadden. Og skildpadden har fået point for sit tårnspring, og så kører den vindersekvens. Og jeg har animeret starten nu. Og så skal jeg animere slutningen her, hvor pigen kommer ind. Jeg har en blå pind her, og jeg har skidt til hende i. Og så kan jeg tegne stort bagefter. Klikker over på stort her.
gøre lidt renere end en gang. Så kan jeg så flippe med piletasterne nede på tastaturet. For at se, om bevægelsen bliver okay. Så kan jeg tage den her sort en gang oven på den blå. Sort her. Det fede er så, at jeg kan undo her, hvis jeg ikke bliver tilfreds med stregen. Jeg kan så undo, som jeg kan på de fleste computere. Farvelægningen er en af de ting, computerne altid har været gode til, og de hjælper også Nelly Not. Når man så har lagt en grundfarve, så kan man tørre farven her, og så kan man gå ind og lægge noget skygge og noget form på figuren på den måde, ved at farven bliver en grad mørkere. Skildpadden, han sidder her for at få point. Han sidder og venter på, at Nelly giver ham point for hans præstation. Når al animation er farvelagt og han er færdig, så bryder det handen til mig, hvor jeg sætter den sammen og skaber hele spillet. Meget af det, der er farvelagt, er f.eks. en labyrint, som vi bruger til at gå igennem. Labyrinten bliver lavet i en hel masse forskellige farver, hvor vi kan lave en stødsekvens, hvor den blåstår og blink i forskellige farver. Når et dyr i labyrinten får stød, så er det en lille animation, der kører. Så står der en hel masse billeder. Selve animationen er håndmalet ligesom alle de andre, og så skal lede ned. Jeg slukker lyset nu! Hvor er det godt klaret, det der bil? Ja, det skulle jo godt, Nelly. Hvor er det godt. Det skulle for sejt, det der. Der fik den lige en musseskade. Ja. Nelly Not kommer også snart på CD-ROM. Det bliver i et spil, hvor hun skal rydde op på sit værelse, inden forældrene kommer hjem. Spillet består af en hel række variationer over klassiske arkadespil, som for eksempel dette labyrintspil med grise. Og Nelly Not og hendes hårdt plagede dyrevenner kan altså opleves interaktivt hver torsdag i Børneæderen. Vi har modtaget mere animation og grafik fra Troldspejlets seere, så her kommer nu Anna Sofie og præsenterer bidragene. I dag vil jeg starte med en kort, men flot animation af rumskibet Enterprise fra Star Trek. Animationen er lavet med 3D Studio Max, og det er en ret flot kombination af 3D-animation og eksplosionseffekt. Den er indsendt af Michael Madsen fra Esbjerg V. Jakob Thorsen fra Rønne har sendt os 5 faste billeder lavet med paintbrush. Man kan tydeligt fornemme, at et par af dem er inspireret af computerspil. Hans billeder kommer her. Nu kommer der en opfølger af den film, hvor bananer i pyjamas brutalt blev skudt ned af en robot. Den her gang går det også ret blodigt for sig, og det er en 4 minutter lang, fantastisk film, igen indsendt af Jeremy Anderson. Det skal måske lige siges, at Drive-By Fruiting med bananer i pyjamas vandt anden præmie ved det store Demi Party, The Party i Aalborg, mellem jul og nytår 1998. Vi håber ikke, at bananerne bliver alt for sure. Det var bare ment for sjov. Bit, der er noget, jeg altid vil sige til dig. Jeg synes, du er dum. Og så er du også grim. Hvad? Bit, skal vi gå ned i byen? Det kan vi godt. Okay.
Tænker du det samme som mig, Bed? Det tror jeg nok på to. Kom ind. Der står en banan mere. Hvad? Hallo? Hallo? Det forstår jeg ikke. Forstår du det? Det forstår vi ikke. Kommer han tilbage? Jeg tror, han kom for at sige undskyld. Jeg prøver lige at stoppe ham. Ej, ej. Nu har vi desværre ikke mere for i dag, så jeg vil slutte med Dennis Olsens troldspejlstegning. Husk, I må stadig meget gerne sende ind, bare det ikke er på e-mail. Vi vil hellere have det på diskette, CD-ROM eller videobånd. Ha' det godt. Hej hej. Troldspejlet har ikke mere på programmet i denne uge. Jeg håber, vi ses i næste uge, samme tid og samme sted på gensyn.